En dansk kunstudstilling i Berlin med politiske plakater og tegninger er lukket efter trusler fra muslimske kredse. Nyhederne på den sidste dag i februar. Velkommen. Et kunstmuseum i Berlin er lukket efter trusler fra en gruppe yderligtgående muslimer. På udstillingen hang et satirisk billede af muslimernes hellige sten i Mekka. Det er danske kunstnere, der står bag, og de forstår sådan set godt, museet ikke tør have åbent længere. Det er her midt i Berlin, at tyskerne skulle se den satiriske udstilling, men nu er gardinerne rullet for og døren låst. Billedet af kabbaen i Mekka med overskriften Dumme Sten bliver her hængt op for pressens skyld, for billedet fik en gruppe muslimer til i tirsdags at true museet. Cirka 18:15 kom en gruppe fra 6 jugendliche mænd ind i galleriet, de massivt en drohscenario opgebaut hat und meine Mitarbeiter aufgefordert hat, das eine Plakat aus der Ausstellung zu nehmen und es nicht mehr in die Ausstellung zu integrieren. Ansonsten würden Steine fliegen und haben Gewalt angedroht. Und museumsdirektøren valgte derefter at lukke stedet, for han var bekymret for medarbejdernes sikkerhed. Natürlich ist es nicht eine gute Idee, eine Ausstellung zu schließen, aber wir haben natürlich die Verantwortung für die Mitarbeiter und für das Publikum hier. Und wir sitzen hier mehr oder weniger in großen Schaufenstern auf der Straße, sind unmittelbar einsichtig und können nicht immer die Sicherheit gewährleisten. Det er en dansk kunstgruppe, der står bag udstilling. Jens Egesborg kom tilbage til København fra Berlin i nat. Vi er først og fremmest sure over, at sådan noget kan ske her i Europa, hvor at kunsten burde være fri, og det er ikke gaden, der skal bestemme, hvad der skal udstilles på et stort galleri. Og her bag de nedrullede gardiner skal de jo så til at diskutere, hvad de vil gøre i hele sagen. Og det er jo en diskussion, vi kender til hjemme i Danmark. Men hvad siger de almindelige berlinere til det hele? En bisschen feighed. Ich würde darauf bestehen, auch das offen zu halten. Und ja. Aber andererseits muss man auch Religion respektieren. Drohen darf niemand, im Islam selbst ist es auch verboten. Ja, wir sind hier aufgewachsen, so, wir sind, also ich sehe mich nicht als Gast hier, ich habe ein Recht zu sagen, okay, das dürft ihr nicht machen, das ist gegen die Menschenwürde, das ist gegen Religionsfreiheit und. Aber drohen natürlich, das darf niemand. Ja, Rasmus Benson, hvad kommer der egentlig til at ske? Hvornår åbner udstillingen igen? Nå, jeg kan ikke høre Rasmus Benson, og han kan ikke høre mig, og det beklager vi, men jeg kan sige, at danske politikere tager skarp afstand fra den form for censur og censur, Berlin-sagen er udtryk for. Det lige om lidt. Nej, nu skal høre, at vi alligevel har forbindelse til Rasmus Benson. Kan du høre mig nu, Rasmus? Ja, jeg kan godt høre dig. Kan du høre mig, Per? Det kan du tro, og det jeg spurgte dig om, det er, hvornår åbner udstillingen igen? Ja, den åbner, og vi er ikke på lige direkte lige nu. Jo, det er vi. Okay. Vi ved, at politiet de har holdt møder med dem med kunstudstillingens folk og med politikerne, og de ved ikke, hvornår de skal åbne, fordi at, de vil have diskutere det her med alle mulige myndigheder. Det, de siger, det er, at det er meget vigtigt, at politiet kan garantere for sikkerheden, ikke bare for medarbejderne på museet, men også for publikum. Så det vil sige, at de kræver altså, at der bliver bemanding, altså politifolk, døgnet rundt foran galleriet her. Rasmus, der er jo kun et billede vendt mod islam, men der er masser mod jøder, nazister og andre grupper. Har de reageret? De har ikke reageret, og som du siger, ja, det er bare et enkelt billede, der har noget med islam at gøre. De andre, det er noget med Hitler, noget med nazister, noget med jøder. Der er et billede af en jøde med en jødisk hat, hvor der står dumme hat, ligesom der her med islam står dumme sten. Ikke? Men alligevel så er kunstnerne i Danmark altså også ret overrasket, fordi det, de siger, det er, vi har provokeret Iran, vi har provokeret Putin i Rusland, vi har provokeret alle mulige, men vi har altså aldrig været ude for noget lignende. Og som jeg sagde, danske politikere tager afstand fra den her form for censur og selvcensur, som Berlin-sagen er udtryk for. Det lige om lidt og senere i udsendelsen.